Ah, okay. Viva. Vi siger Viva. Det er ikke rigtigt navn. Det er også lige meget. Viva, viva, vi. Og så er det jer. Viva, viva, vi. Og husk lige at tænke på vejrtrækningen, så I kommer godt ned i kroppen. Viva, viva, vi. Viva, viva, vi. Den sidste øvelse, og så tror jeg simpelthen, vi siger, Nuna. Kan I den? Kender I den? Røv, se hvad der sker. Nuna. Nuna. Husk vejrtrækningen. Det er måske lidt tidligt, men na og nu siger vi så na, nu, na, na, nu. Og den sidste na, nu. Rigtig flot. Yeah. Så er I varme, tror jeg, og klar. Hvor er det godt.